Personalet og de ældre på plejehjemmet Sønderskovhus i Aarhus har gennem længere tid haft så store problemer med tyveri, at man nu har opsat videoovervågning på plejehjemmets fællesarealer. Der gik ikke en uge, hvor der ikke var forsvundet noget, og det gjorde os utrygge om, at hvad forsvinder der næste gang? Er det noget af personalets ting, eller er det noget af vores kunders frakker eller tasker, der forsvinder? Overvågning har allerede vist sig at være en succes, og i dag er tyverierne fra plejehjemmet nærmest forsvundet. 4 personer.